Vi kører selvfølgelig et nyt juletilbud nu her. En ny pige, en lille bitte frækkert. Hun er rigtig dejlig. Hvis der er nogen der til det, så tager hun selvfølgelig både i første hul, haps, og i andet hul. Og det er selvfølgelig min mor, vi snakker om. Jeg er ikke helt sikker på, at jeg er helt hvem mor det drejer sig om. De skulle da Kurts mor. Nå, men hvad koster hun så? Da-da. Får jeg så en hel time? En måned. Nå, det tror jeg lige, jeg tager og monterer mig her. Meget billigt. Begge huller. Hej, mit navn er Balthasar Simonsen, og jeg står her sammen med min ringeskole Jeanette, som bruger Silly Bang. Jeanette, hvad synes du om middel? Altså Balthasar, der må jeg altså sige, Silly Bang, det er helt fantastisk, når der er Per være sammen. Det går altså rent både her, og det går også rent der. Men Jeanette, hvad med den mønt? Det var godt, jeg kunne presse ind. Jeg er faktisk temmelig travlt. Men jeg kunne forstå på jeres brev, at det her det er vigtigt. Hvad var det, I ville? Vi har hørt en lille fugl synge om, at du er ved at lede skolen ind i et projekt. Jesper. Er han en lille fugl? Han er pedel, og ikke spor anden pedel. Men hvad er det for et projekt? Et projekt? Der fik I mig. Jeg sad og så tv. Jeg blev helt cross på hende der Ruth. Ruth? Chokoladebolle Ruth? Nej. Hende der Ruth fra Faderhuset. Hun er jo virkelig hot i trikot. Og ved I hvad? Så kan jeg godt lide hendes projekt, det der med at overtage en gammel, faldefærdig bygning med utilpassede unge. Det er simpelthen bare sagen, og så kan jeg tage magten. Det bliver altså meget nemmere end det gamle Marselisborg. Har du tænkt dig at være leder for den her sekt på skolen? Ja, stod det ikke meget klart i min indtale lige fra før? Og så vil jeg blive arvet fra... Hvorfra? Ja, herfra. Ja, jeg tænker stadigvæk over et eller andet, men nu er Faderhuset, det er jo taget med. Og min mor, nej, så glad var jeg heller ikke for hende, men arvet fra moderhuset. Det er da ikke helt dumt. Men jeg arbejder videre på det, og når hele planen er lykkes, så skal jeg nok finde ud af noget. Men nu må I gå. Det får du fandme ikke lov til. Det kan jeg love for. Jeg har simpelthen fat på de vigtigste mennesker, og de står alle sammen på min side, så I kan ikke stoppe mig. Adieu. Hvad ting skal til nu? Jeg skal fandme ikke til nogen time, og det skal du heller ikke, fordi det her det er vigtigt, så vi bliver nødt til at tage noget mere skolerelateret. Har du ikke aldrig været en dansk stil? Jo, men det her er altså også meget vigtigere end det. Nu får du fat i Sebastian, og så tager vi ud på et hemmeligt sted. Godt nok, jeg kender et godt sted. Gør du det? Ja, kom. Det er lidt falsk sted, det her. Der er for meget larm. Hvad gør vi så? Tag hjem til mig. Ja, vi tager hjem til dig. Så kom til dig. Nu er vi alene, drenge. Hvad var det, der var så vigtigt? Det har jeg sgu glemt nu. Var det det med ham arvet? Nej, men altså, det kan vi godt tage alligevel. Jeg tror, jeg ved, hvordan vi får arvet afsløret. Hvordan gør vi så det? Det må du nok spørge om. Det var da også det, jeg gjorde. Han snakker om, at han havde en lille fugl. Men hvem var det? Jeg er jagt efter fugle nu. Nej, men han snakker om, at han havde de vigtigste på skolen på sin side. Det er sgu da Jesper. Hvem Jesper? Jamen Jesper. Du er sgu da genial! Nej, Sebastian. Det er sgu da Jesper, der står bag her. Jesper, han holder op i arvet. Men er du sikker på, at det er Jesper? Han nævnte ham jo kun ved ét navn. Men han har sgu da også kun et navn, en idiot. Nej. Jeg foreslår, at vi tager ind til Jesper, og så kigger vi på det. Ja. Var det ikke en lille fugl, du skulle have fat i? Nu kæft. Hvad fanden laver I? Der var fuldstændig frit. Fuldstændig! Nå.
alverden sker der nu? Burde Michael øve sig lidt mere på koldbøtter i fremtiden? Og har albatrossen verdens største vingefang? Er der liv bag Jespers dør? Følg med i morgen.